så er vi her. Hvem? Fortæl dem, hvem vi er. Det er alkoholiker, bodega, og det er Preben Jær. Det er Fakta Posen, ah yeah. Det er alkoholiker, bodega, og Preben Jær. Alkoholiker, min karriere startede med at give mig besvær, da jeg ville have været tømmermesterlærer. Det er ikke værre, end jeg har lært at acceptere et nederlag, for det er hverdag for mig, der arbejder og får min egen øl pipeline, så jeg kan blive indendørs med min tørst, når det regner. Men det er jo klart, at sådan et apparat, det koster kleiner. De fonde, jeg har søgt, har sagt nej, når jeg har spurgt, om de vil spytte lidt i for at støtte en, der har gjort karriere som her mester fylde bøtte nummer 1. Det er lidt trist, at man som førtidspensionist er prisgivet kommunale afholdsfascisters vilje til at bevilge bistand efter behov uden loft, og hvis ikke, så i hvert fald uddelt noget ofte, for det koster at være alkoholafhængig. Fra at samle pantflasker til gamle damers tasker, det er der penge i. For top point i løb, der er aldrig nogen, der fanger mig, når jeg er med, sætter i spurt og styrter ud af restauranter. På flere penge på øl end på mad, for det holder alkohol og kolde øl, og skyller jeg ned i tusind folder, når den sidste øl fra morgenkassen, den er drukket. Kan jeg lige nå i Fakta, før de får lukket? Det er Fakta Posen, ah yeah. Det er alkoholiker, bodega og Preben Jær. Det er Fakta Posen, ah yeah. Det er alkoholiker, bodega og Preben Jær. Det er Fakta Posen, ah yeah. Det er alkoholiker, bodega og Preben Jær. Det er Fakta Posen, ah yeah. Det er alkoholiker, Preben Jær og bodega. Inkarneret, dedikeret spritter. Jeg drikker nemt halvanden liter bitter, uden at blive skidt og dårlig, kun til at betale på den lokale, men det går lige. For nu får vi på klods, og så et ros af fuld og rækker, drikker til vi render rundt og skaber os som tosser, og trosser de som regner. Men vi heller ikke piller, og har det fint, de som regner, så slap af. I dag er også en af den slags dage, hvor jeg når at sidde som sidste mand tilbage, før jeg signer. Jeg overliner fabelagtig min ryhold og får min dame som alt andet lagt i sprit. Før var det koldt, før 12 med alkohol, og nu er det den 30. øl, jeg bunder, mens jeg underholder. Det er stadig og mad i flydende form, som man forstår ikke hvorfor eller hvordan. Jeg overlever ånden i flasken og holder masken og kæmper alkoholen, når den vil ud i vasken. Det er Fakta Posen, ah yeah. Det er alkoholiker, bodega og Preben Jær. Det er Fakta Posen, ah yeah. Det er alkoholiker, bodega og Preben Jær. Det er Fakta Posen, ah yeah. Det er alkoholiker, bodega og Preben Jær. Det er Fakta Posen, ah. Hvordan kunne vi glemme? Preben har ingen stemme, han mistede den hjemme hos Bruder, han skulle imponere vennerne og åben øl med tænderne, og siden har han kun talt med hænderne på gramofoner. Og der er ikke nogen, der tør gør som mig, og Prib og Holger og folk spørger: hey, hvem er manden? Det er sgu det halve på spanden, den anden crew for fanden. Prib fantaserer og er mere end tæt på virksomhedsbesøg på Slotsmøller efter en rundtur. På vores favorit bryggeri rykker vi op i et kar med sprit, og så dykker vi. Det er Fakta Posen, ah yeah. Det er alkoholiker, bodega og Preben Jær. Det er Fakta Posen, ah yeah. Det er alkoholiker, bodega og Preben Jær. Det er Fakta Posen, ah yeah. Det er alkoholiker, bodega og Preben Jær. Det er Fakta Posen, ah yeah. Det er alkoholiker, bodega og Preben Jær.